Hvad sagde du, Claus? Jader. Der skulle jeg igennem. Det går du. Klassen. I 60 kilo Ingerbog, Anders Styrmester og Inger er debutant. Og endelig veteraner fra mange gange dansk mester, landsholdsdeltager, nordisk mesterskabsdeltager osv. Billy Mathisen og Anders Styrmester. Nu vil damerne gerne trækkes ud og forberede sig, og så går vi over til ungdom herrer. Vi begynder med de længste af vægtklasserne, først 56 kg, Daniel Nielsen, sidste vægttræningsforening. Og i samme vægtklasse, Kim Nielsen, Anders Styrkemotion. I 60 kg, Anna Madsen, og i samme vægtklasse, 60 kg, Lars Stiveriksen, sidste vægttræningsforening. Så 67,5 kg har vi Henrik Larsen, sidste vægttræningsforening. Og Kim Larsen i samme. Kim Larsen og den er også til og egentlig John Christensen fra Anders Styrkemotion. Jo, mobilet er nu gerne gået også, for jeg klar, så fortsætter vi med togeste del af undersøgterne. Og vi har Brian Christensen, 75 kg klasse, sidste vægttræningsforening. Og også i 75 kg klassen, Kasper Nielsen, Albertslund. Vi har også i 75 Claus Størrelsen. Og sidste deltager i 75 kg klassen, det er Jesper Jensen fra Anders Styrkemotion. I 82,5 kg klassen har vi Jesper Hansen fra Silkeborg. Brian Bauer fra så går vi altså fra 82,5 op i 100 kg klassen, og i 100 kg klassen Anders Hansen fra Ishavn. Og så har vi den første gang i Sønderlandsløfternes retning 125 kg imellem os. Han var lige 112,4, det er så Pedersen og Slagelse på. Og hermed er selve præsentationen af et løfterne gennem det ud og forberede sig
Men det kan vi komme ind på senere. Jeg tror, at starten er ved at være. Godkendt med dommerstemmerne 3-0. Nej, det lykkes ikke. Og det er godkendt med dommerstemmerne 2-1. Så skal Kom nu, Claus! og løftet B. Underkendt med dommerstemmerne 2-1. Nummer 3 i denne vægtklasse. Og bronzemedalje vinder Brian Christensen i Thisted Vægttræningsforening med 232,5 kilogram. Sølvmedaljen går til Jesper Jensen fra Randers styrker 2 med 262,5 kilogram. Så er det tid, klar. Og vinder dansk mester i 90, Claus Sørensen, Jørgen Styrkesport, 270 kilogram. Og så siger vi tak til deltagerne. 75 kilogram klassen. Går videre til 82,5 kilogram. Og nummer 2, sølvmedaljer, Brian Tillykke, lille ven. Du ved dig i morgen. Du har fandme godt i morgen, ja. Ja, det her Danmarksmester, han er varmet op. Jeg synes, det er meget smukt klaret af ham. Han har vundet over en landsholdsspiller. Løfter. Der hænger dine bukser, kan jeg se. Ja, det gør de samme også. Kan vi lige tage dem? Det var det, så glemt dem. Der vil jo komme igen, mor. Det er efterform. Der kan ikke være noget fejl. Der er ikke bedste løfter. Hvad? Fordi jeg vidste løftes tredje løft i bænkpres.